yesterday, we used to rock the show. I lace the track, you lock the flow. So far from hanging on the block for dough. Notorious, they got to know that life ain't always what it seemed to be. Words can't express what you mean to me. Even though you're gone, we still a team. Through your family, I'll fulfill your dreams. In the future, can't wait to see if you open up the gates for me. Reminisce sometime. The night they took my friend. Try to black it out, but it plays again. When it's real, feeling's hard to conceal. Can't imagine all the pain I feel. Give anything to hear half your breath. I know you're still living your life after death. Us while we pray for you. Every day we pray for you. Till the day we meet again. In my heart is where I keep you, friend. Memories give me the strength I need to proceed. Strength I need to believe. My thoughts big, I just can't define. Wish I could turn back the hands of time. Us in the six, shop for new clothes and kicks. You and me taking flicks, making hits. Stages they receive you on. Still can't believe you're gone. Give anything to hear half your breath. I know you're still living your life after death. Every move I make, every single day, every time I pray, I'll be missing you. Thinking of the day when you went away. What a life to take, what a bond to break, I'll be missing you. Somebody tell me why. One that morning when this life is over, I know I'll see your face. Every night I pray, still I take it blue. I wait and sleep all day. Every night I pray. Every day that's passed is a day that gets closer. Another day just passes by, but now I know how much it means for you to stay right here with me. The time we spend apart will make our love grow stronger, but it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna go home with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you.
til tåren på min kind, tatoveret et symbol, der aldrig svinder ind. Hvis ikke at du ved, hvorfor jeg lod mig mærke, så lad mig nu fortælle dig om følelser så stærke. Du har hørt mine sange om livet på den lukke, et sind så sygt og ensom, et hoved der var dukket. Så megen afmagt, angst, uvished og smerter, hjemstedet for os med syge sind og knuste hjerter. Du har hørt mig fortælle om overgreb og svigt, om plejer og læger, der lod hånd om deres pligt, om kronisk syge mennesker, der stræd usigeligt, om fortabte sjæle og hvordan de har lidt. Men i et kort strejf blev der en dag tændt et lys i mørket, der blev afløst af et morgengrys. Håb om bedre tider for en sjæl, du sendte min vej. Et pigebarn så ungt, hvis skæbne ændrede mig. Jeg husker den dag, Rikke blev indlagt på vor gang, stod for grædt helt alene, og jeg følte trang til at beskytte. Vær til nytte, lagde min hånd på hendes arm. Hun puttede sin hånd i min, så lille, blød og varm. Vi satte os og talte, hun græd og rystede. Hendes mor var lige død, jeg lyttede og trøstede. Hun var kun 18 år, dybt deprimeret, ganske ene. Ikke nogen familie, vennerne lod hende alene. Jeg var der for hende, mand, hendes tillid, vi blev venner. Jeg mere end det, hun kaldte mig sin storebror, du kender. Følelsen, der opstår, når en smuk sjæl rører dit hjerte. Hun rakte ud, skulle bruge mig, det var, hvad jeg lærte. Vi knyttede bånden så stærke, vi var uadskillelige. Jeg elskede dig, storebror, kunne hun finde på at sige. Det rørte mig til tårer, men ellers græd hun mest. Jeg holdt hende så tæt, men desværre var der flest negative energier i hendes unge sind. Depressionen, den rasede, kun jeg blev lukket ind. Jeg husker lange nætter, hvor hun hvilede i min favn. Hulkede så fortvivlet, jeg forsøgte at gøre gavn. Jeg erindrer stadig følelsen af hendes spinkle krop i mine arme, hvor hun rystede og græd uden stop. Hendes tårer faldt som regndråber vævede mit tøj. Jeg kunne mærke hendes kræfter æbbede ud, og hun blev sløj. Efter flere timers gråd, hun var ikke til at stoppe, når hun sørgede så intens. De nætter vi var oppe, som en lille og forkommen fugl unge, sad hun der. Klyngede sig til mig, og jeg kunne ikke lade være med at knuge hende tæt, stryge over hendes hår. Viske hendes ører, Rikke mus, må ikke det går. Men inden hun kunne trøste hende, jeg blev desperat. Gik til lægerne, for efterhånden stod det klart, at et eller andet, det var rivende galt. Det stakkels lille menneske var ved at blive kvalt i sin sorg. Hun fik ikke nok hjælp, og jeg var bange efter timers gråd og hjertekval i nætterne så lange. Men lægerne sagde, jeg skulle blande mig udenom. Rikke fik sin medicin, så må ikke at det kom. Hun skulle nok få det bedre. Jeg blev sur og råbte op, men lægerne de fejrede mig af og sagde stop. Så en nat var det ekstra galt, jeg anede ikke mine levende råd. Frygte det var slået klik, for Rikke pigen min, hun var mere ulykkelig end nogensinde før. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Hen med morgen blev vi enige om at gå hver til sit. Jeg forlod hendes rum, lå på sengen på mit. Der gik et stykke tid, og jeg må have døset hen. Men allerede efter et par timer vågnede jeg igen. Der var larm ude på gangen, folk der råbte og skreg. Jeg blev angst og urolig, men hvad vidste jeg? Fik tøj på i en fart, kom til, da de lagde hende ned. Det var Rikke hvid i hovedet, og med blodige håndled. Hun var død. Det rungede i mit hoved. Det eneste jeg så var hendes tomme øjne og blod, der dryppede fra hendes håndled, som hun havde skåret over. Men Rikke mus, du havde jo sagt, jeg ligger mig og sover. Hvordan kunne du dog gøre det? Jeg lå på knæ og skreg, for ligesom du havde brug for mig, så havde jeg brug for dig. Aldrig mere skulle jeg mærke varmen fra din lille krop. Kigge ned på dig på samme tid, som du kiggede op. Se i dine øjne den hengivenhed og varme, som du følte for mig, når jeg holdt dig tæt i mine arme. Døden havde bræt og ondt slukket dit livs flamme, der brændte så klart, og jeg skulle aldrig blive den samme. Det rev mit hjerte ud, at jeg mistede dig, Rikke. Jeg skal aldrig se dig mere, jeg forstår det stadig ikke. Tanken om, du er et bedre sted, det er alt der trøster. Giv vi mødes igen, jeg elsker dig, lille søster. Kender du mig, kender du til tåren på min kind? Tatoveret et symbol, der aldrig svinder ind. Nu ved du så hvorfor, det var jeg lod mig mærke, for jeg har fortalt dig alt om følelser så stærke.